Det kan ikke være rigtigt, at brolæggeren, som gik ud af 7. klasse, ikke skal have adgang til det samme som advokaten for whatever advokathus. Altså, det er ikke fair. Selvom vi lever i Danmark, så er der desværre rigtig meget ulighed i sundhed. Og hvis du har en længere videregående uddannelse, så er det bare facts, at du kan komme nemmere igennem tingene. Det sundhedssystem, vi har, burde være lige over for alle. Slut. Det er svært for borgere og deres pårørende at finde rundt og finde ud af, hvad der egentlig er af muligheder i sundhedsvæsenet. Den information, der så ligger derude, den ligger rigtig gemt. Hvis man ikke ved, at mulighederne eksisterer i første omgang, hvordan skulle man så kunne søge dem, ikke? Og hvordan skulle man kunne vælge, om det skal være mulighed A, B eller C, der er den rigtige for mig? I mit arbejde som hjemmesygeplejerske, der mødte jeg enormt mange ældre borgere og deres pårørende, som febrilsk rækte ud til os for at finde ud af, hvad er der af muligheder. Jeg blev enormt frustreret, og det gjorde mig nysgerrig på, jamen, hvordan kan det her løses? For mit vedkommende af, der var min mormor rigtig syg, og så skulle jeg lige pludselig ind og varetage den her tårholderfunktion på vegne af min syge mormor. Og så skulle hun på plejehjem, og så skulle hun ikke på plejehjem, så skulle hun på hospice, og så fik hun det bedre, så skulle hun tilbage på plejehjem, og der var bare rigtig meget information, jeg skulle forholde mig til. Jeg kunne ikke få den hjælp, jeg havde behov for. Jeg kunne ikke forstå den information, jeg skulle forholde mig til, og mit hoved er umiddelbart skruet okay godt på, ikke? Og hvis jeg ikke kan forstå det, så er der nok også mange andre, som heller ikke kan forstå det, ikke? Og så var det ligesom det, Conway blev født ud af. Vores løsning fungerer sådan, at hvis man for eksempel er pårørende til en ældre borger, så logger man ind på vores side, og så bliver man stillet nogle spørgsmål omkring borgeren. Det kan for eksempel være en pårørende, som skal finde ud af, hvordan kommer man på plejehjem i den pågældende kommune. Og så kan det jo samtidig også være, hvis i det her tilfælde Frederikke, der har noteret, jamen min mor, hun har demens, jamen ikke nok med, at den adviserer omkring step-by-step-guiden til plejehjem, men der er måske også et tilbud i lokalområdet omkring demens. Det findes ikke i forvejen, og det afspejler egentlig meget godt, hvordan vores sundhedsvæsen er delt op i siloer. At hver afdeling arbejder inden for sig, og hver instans arbejder inden for sig. Så det her med at vidensdele på tværs og egentlig snakke sammen omkring, jamen, hvordan kunne vi skabe en bedre vej rundt i sundhedssystemet. Man laver nogle forskningsprojekter omkring det, men det er ikke noget, der kommer noget sådan rent praktisk ud af. Og derfor så findes det ikke i forvejen den løsning, vi er i gang med at lave. Conways platform er udviklet af pårørende og borgeren for pårørende og borgeren, ikke? I samarbejde med sundhedsfaglige eksperter. Om det så er den lille lokalforening fra Kræftens Bekæmpelse, eller om det er kommunerne eller regionerne, læger, sygeplejersker, borgere, pårørende, så har vi været ude at tale med alle og få deres syn på, jamen, hvad er problemet, og hvordan kan vi løse det her? Og det tror jeg er det, der differentierer os fra, hvad der bliver gjort nu i sundhedsvæsenet, og hvorfor vi kommer til at kunne lykkes også med det. Altså, vi lever i en tid, hvor folk bare generelt bliver ældre. Så det vil sige, at vores sundhedssystem, vores infrastruktur kommer til at opleve et helt naturligt pres, et endnu større pres, end hvad det har gjort nu. Op imod 2050, der vil hver tiende borger, man ser på gaden, hver tiende menneske, vi ser på gaden, være over 80. Altså, vi bliver nødt til at blive bedre til at hjælpe os selv. Selvom vi har nogle fantastiske sundhedsfaglige, så kan de ikke løfte det her. Den helt store drøm, det er, at Conway, det skal være tilgængeligt i alle landets kommuner. Og så skal det ikke kun være, hvad hedder det, målrettet ældre borgere, men det skal være målrettet mange flere patientgrupper. Samme problematik, som pårørende oplever til ældre borgere, det oplever pårørende til psykisk syge og pårørende til børn også. Så der er rigtig mange målgrupper, vi kunne sprede os ud til og udvide til. Så det tror jeg, det er den helt store drøm for Conway.